Godmorgen Aarhus, så er vores kære elev, også kendt som KB, også kendt som dogtykkeren, kom tilbage fra Skanderborg. Det skal han selvfølgelig have lov til, men han var på Skanderborg hele sidste uge, og det resulterer selvfølgelig i, at han ikke var med, da vi var i fed fredag og hørte Birte Kær. Og det skal man selvfølgelig ikke gå nemt omkring hernede hos Claus på Fiskehallen, så derfor har vi fundet en lille straf til ham. KB, er du klar? Vi har i dag købt et ekstra parti fisk med hjem, som KB får lov til at skære, siddende i netop denne position, hvor han kan sidde og hygge sig rigeligt. Og vi er selvfølgelig ikke de mest inhumane mennesker i verden, så derfor får han lidt at varme sig på alle de underbær, han kan drikke resten af dagen. Hvad siger man så, KB? Undskyld, Birte Kær. Undskyld. Ses vi på havnen? Ja tak.